Hej så. Jeg er lige på gåtur ude i Nordskoven og sidder lige her på en bænk og nyder stilheden i skoven. Nyder det at kunne være nærværende sådan lige her nu. Det bruger jeg til, når jeg sådan lige har brug for et pusterum i forhold til de behandlinger, jeg har været i gang med. Jeg har haft en, øh, en samtale-session i dag, og jeg har haft en massagesession. Og netop det at kunne kombinere vekselvirke mellem samtale og massage, det kan jeg mærke, at jeg lander mere og mere ind i noget af det, jeg virkelig brænder for. Man kan sige sådan, jeg har lige været på Nordlys på 5 dages uddannelse omkring essentiel massage, som netop er en massageform, der tager baggrund i de forskellige chakrer, vi har. Chakrerne kan man jo se sådan lidt som nogle porte mellem krop og psyke. Ja, og det er ikke sådan helt tilfældigt, at jeg lige har sat mig her, sådan, fordi lige bag ved mig, der er der sådan et træ, der godt kan minde sådan lidt om en port. Det var nok der, jeg lige fik ideen til at lave en lille video. Men chakrene som porte mellem krop og psyke. Og ja, hvis du er interesseret og gerne vil vide mere, så kan du se på min hjemmeside, eller du kan kontakte mig for yderligere information. Du er altid velkommen. Ha' en god dag.